Niels, 1-1 her på Autocentralen Park i kampen mod Hvidovre her til aften. Hvilke følelser står du tilbage med efter det her opgør? Ja, først og fremmest så er selvfølgelig knust over resultatet. Altså vi smider 3 rigtig, rigtig vigtige point, eller i hvert fald 2 af dem, så sent ind i overtiden, som det overhovedet kunne være, på et par dumheder i træk, og det er selvfølgelig rigtig, rigtig hårdt. Mener du, at vi var bedst i dag og havde fortjent alle 3 point, eller havde Hvidovre pustet lidt til det her mål? Jeg synes, det er en lige kamp. Altså, jeg synes ikke, man kan sige, at vi er bedre end dem på nogen måde. Heller ikke. Jeg synes heller ikke, at det var, fordi de var bedre, meget bedre end os. At det blev jo en lidt svær kamp for begge hold, fordi der var så meget på spil. Men det er klart, at når vi så fører 1-0, og vi scorer på vores straffespark, og de ikke får gjort, det er 2 lidt tilfældige straffe, synes jeg. Men når vi får scoret, ikke de ikke gør, så er det jo også, der selvfølgelig hammerne skuffet her til sidst. Til den positive side, så kommer du tilbage efter en skade, hvor du har siddet ude i mange måneder. Hvordan var det at komme ind på banen igen? Det skulle have været en stor fest og med til at sikre. Så jeg er selvfølgelig skuffet, at jeg ikke kunne levere det arbejde på de 8-12 minutter, jeg nu skulle være med. Det overskygger nok lidt, at jeg har arbejdet 4 måneder for det. Men ja, det er jo blandt andet mig, der laver det dumme frispark op på midten, og det må man selvfølgelig ikke dybt ind i overtiden. Du siger selv, at du får 8-12 minutter i dag. Hvordan har du det sådan fysisk? Hvor langt tror du er fra at vende tilbage til topform? Ja, men jeg skal være tålmodig, og vi skal være tålmodige, fordi det er en lidt drillskade, som hurtigt kan komme igen. Så det er første hak på vejen, og så må jeg jo få nogle flere under bæltet lige så stille. Men jeg skal passe på, og det ved alle godt. Morten Mølke er en bitter pille at sluge i dag, hvor vi ikke kan se et mål dybt ind i dommerens tillægstid. Hvad fortalte du gutterne efter kampen? Sagde, at det ikke var godt nok, at vi ikke får scoret på en af de store chancer, vi har. Men ellers sagde, at det er jo, vores præstation var for ringe. Altså både på bolden og i presset, der manglede energi. Ja, det var det, jeg sagde. Hvad er det, vi ikke rigtig lykkes med i dag, siden Hvidovre til sidst kommer på 1-1? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, vi kunne jo godt have stået foran bolden og trukket tiden lidt der til sidst på den scoring der, fordi sidder man en fornemmelse af, at Hvidovre ikke kommer til at score den her kamp, medmindre vi giver dem en standard eller et eller andet, og det er jo det, der sker, ikke? Og vi stresser os selv lidt i nogle situationer, vi kunne godt have vundet mere tid i slutningen af kampen, men det vi gjorde. Men ja, altså, det ved jeg ikke præcis, hvad det er. Det er jo en kold spand vand, for det kommer lidt bum ud af den. Som lyn fra en klar himmel, det der, ikke? Så, ja. Vi går til gengæld igennem oktobers ubesejret. Jeg ved, stemningen er tung lige nu, men kan du på nogen måde glæde dig over det? Ja, selvfølgelig kan man det, men altså, vi skal jo tippe dem over og få de 3 point, og den ligger jo lige og balancerer lige nu på det, og det skal vi blive ved med at opsøge og stå sammen i den periode, der kommer nu her, og der bliver jo en hård kamp i næste uge og ugen efter også med pokalkampen, så der eller nogle fede oplevelser, det er jo bund og grund, for det er nogle store budgetter, vi skal ud og spille mod. Så vi skal jo bruge den bund, vi har fået lagt i det nu, til at få vendt 1 point til 3 point.